Jægerdrømme i det skotske højland. Med udgangspunkt i det vildrige og naturskønne Royal Deeside følger vi en gruppe af unge jægere på riffel- og haglbøssejagt i det lyngklædte skotske højland. Mottoet "En gang Skotland, altid Skotland" er udviklet af tusindvis af jægere, som igennem tiderne har følt sig draget mod jagten i det skotske højland, hvor mange vildarter lever i pagt med den smukke natur. I filmen følger vi blandt andre Rikke, Søren og Henrik på jagt i de bjergrige egne Aberdeenshire, hvor de langbenede snehare samt den traditionsrige grouse, rype, giver spændende skud for enhver haglbøssejæger. Ikke mindst den udfordrende riffeljagt på sommerhelbukke samt den royale skotske højlandshjort, hvor der blandt andet nedlægges et pragtfuldt medaljetrofæ, som minde om et usædvanligt jagthæld, giver denne film et indhold, som bør ses af enhver jæger med trang til Skotland.